Hej så, og velkommen til den her video i statistik. I denne video her, der vil jeg gerne præsentere for dig, hvordan man kan sammenligne to forskellige gennemsnit eller to forskellige midværdier, og vel at mærke i forhold til samme variabel. Her i Excel har jeg skitseret to forskellige stikprøveindsamlinger. Her i den blå kurve, vi kan se her, det er kørsel med toget, og så er det indsamlingen af forskellige køretider på en specifik rute. Og der kan vi se, at nogle af tiderne ligger omkring 70, og nogle af kørslerne her, de ligger sådan under 60. Den orange kurve, det er kørsler med toget på samme strækning i september måned, og det vi skal finde frem til i opgaven herovre, det er netop, om den gennemsnitlige køretid for september kan antages eller kan bevises at være signifikant større end køretiden med toget for august måned. Så er det det, der er opgaven her. I den her video her, der har jeg valgt at bruge et program, der hedder Hypostat. Du sidder sikkert med et helt andet program, det betyder ikke så meget, men Hypostat har jeg her som min USB-nøgle på F-drevet. Jeg trykker på Startup og trykker med makroer. Og så kommer der en ekstra fan frem oppe i topmenuen, der hedder Tilføjelsesprogrammer. Den klikker jeg på, og så åbner jeg programmet på knappen Hypostat. Den test, der passer til det her datasæt, vi har med at gøre med her, det er det, der hedder test på forskel i midværdi for to stikprøver. Også det, man kunne betegne som enten en uparret test eller en parret test af midværdier. Sådan der. Og så markerer vi de to stikprøver. Det er jo stikprøverne for henholdsvis september måned. Og sådan der. Og så er det stikprøven for august måned. Og så køretiderne med toget for august. Sådan der. Og som standard, så vil de her to flueben være afkrydset, når man kører det her program. Det er, at data er listet i kolonner, og at du har markeret en overskrift. Hvis du nu ikke havde markeret overskriften herovre, hvis du bare havde markeret tallet 61-64 for september, og tallet 70-60 for august, jamen så har du mulighed for bare manuelt bare fjerne afkrydsning, at du har markeret en overskrift. Men i det til vores tilfælde her, der har vi selvfølgelig overskriften med, så de bibeholder bare de her to afkrydsninger. Så der er en mulighed mere for at sætte kryds. Det var mulighed for at sætte kryds i det, der hedder tvunget match pair. Sætter man kryds her, så ændrer man den almindelige uparrede test til en parret test. Men i vores eksempel, i forhold til kørsler med toget her, så er vores test må antages at være, eller det er en konkret uparret test, som vi anvender her. Og der er det fordi, det er jo forskellige mennesker, der stiger på toget i august og september. Og det er jo sikkert også det er sikkert også forskellige togchauffører, der kører toget her på samme strækning her. Så derfor må vi antage, at de to kørsler her er fuldstændig uafhængige af hinanden. I næste skærmprint her, så skal vi udfylde testen, sådan helt konkret. Oppe i toppen her sætter jeg kryds ved plot, for jeg vil gerne have grafen med, og jeg vil også gerne have en kritisk værdi med for at vise, hvornår hypotesen den vender. Det, der er angivet hernede i den linje, jeg peger på her, det er data for vores x-stikprøve her, altså kørslerne fra september måned. Vi kan se, at der er regnet et gennemsnit på 64,2. Og det, vi skal finde frem til, er, det er netop, om kørslerne fra september er signifikant større end, eller højere end, kørslerne fra august. Så derfor så vælger jeg større end i vores modhypotese heroppe i toppen her. Og så hernede, der kan vi se kørslerne for august, der kan vi se, at der er en gennemsnitlig køretid på 60,9. En detalje, jeg også lige vil pege på, det er det, der er angivet heroppe, det er signifikansniveauet og alfa-værdien. Heroppe, der har vi altså en alfa-værdi på 5%. Hvis der står i den opgave, du sidder med, at du skal teste på et signifikansniveau svarende til 99%, så ændrer du bare alfa til at være 1%. Står der i din opgave, du skal teste det på et 99,9% niveau, så skriver du bare 0,001. Så tester du altså, så laver du en test på et 99,9% signifikansniveau. Men igen, vores opgave står der ingenting, så kører man bare som default en test på et 95% signifikansniveau svarende til alfa lige 5%. Trykker vi OK, så er der to værdier og to områder, der er interessante for dig at kigge på i forhold til at kunne konkludere på den her test. Og det er selvfølgelig alfa-niveauet, og så er det p-værdien hernede. Sådan der. Og som hovedregel, så er reglen, at p, når p er større end alfa, så er det en nulhypotese, man går med. Og når p er mindre end eller lige med alfa, så er det 1-hypotesen, man går med. Og skal jeg skrive det rigtigt? H0, H1, sådan der. Og i vores tilfælde er p-værdien nu 10,4%, som jo er større end 5%. Så igen, vores konklusion baserer sig på, at vi ikke kan afvise vores nulhypotese. Og husk på, nulhypotesen her, den fortæller os, at køretiden for september måned her, i forhold til køretiden for august måned, er mindre end eller lige med
altså ikke sigte vi kan forskellige, altså lige med køretiden for august. Så det betyder konkret, at selvom køretiden for september hedder 64,2 og den hedder 60,9 for august, så er forskellen i de to middelværdier altså ikke høj nok til at kunne differentiere de to middelværdier fra hinanden. Så vi kan ikke føre et bevis for, at de to middelværdier er signifikant forskellige, altså at toget kører signifikant hurtigere i september måned, end køretid med toget fra august. Det er konklusionen. Jeg hopper lige tilbage til den næste del, jeg gerne lige vil præsentere for dig. Det er netop en enkelt af de mange forudsætninger, som skal være opfyldt, når man kører den her test her. Og der har jeg bare lige markeret det blå område heroppe i toppen her. Der kan vi se, der som standard vil der være en afkrydsning, der hedder, at vi antager, at varianterne er ens. Og når man kører testen uden at ændre flueben og uden at ændre afkrydsning her, så vil Hypostat bruge en af de her to formler her. Vi kan se, at formlerne på højre side er fuldstændig identiske, men den returnerer bare en t-testværdi eller en z-testværdi til dig. Og i vores tilfælde her, der kan vi sige, at det led, der fremstår her, at s, vi regner med s fælles, det er bare et udtryk for, at vi har varianshomogenitet. Hvis man ikke, altså hvis man i en tidligere test, enten en Bartlett-test eller en Fischers F-test på varianshomogenitet, har påvist, at der ikke er ens varianser i de to stikprøver for henholdsvis august og september, så kan man vælge at fjerne fluebenet hernede, og så regner Hypostat automatisk med den anden formel, altså formlen for sammenligning af to middelværdier, hvor der ikke er varianshomogenitet. Vi kan også se det praktisk i formlen her. Vi kan se, her der har vi variansen for x, altså variansen for kørsler med toget i september, og herover har vi variansen for kørsler med toget i august. Så det skal du huske lige at præcisere, eller i hvert fald huske at teste forudsætningerne. Der er mange flere forudsætninger i forhold til, når man tester to middelværdier. Jeg har skrevet en enkelt lærebog i statistik, der handler specifikt om forudsætninger for de her, så for en række af de her test, vi har med at gøre her. Jeg har smidt et link under den her video her, som du kan tjekke ud. Og jeg har også lagt et link til programmet, hvis det er et program, du kunne tænke dig at anvende. Men i hvert fald, kig med her på kanalen, der kommer mange flere videoer om statistik. Ha' det godt, så længe. Hej!